velkommen til den her video hos Blasterbjørn. Ja, nu skal vi prøve igen og se, om vi kan få fat. Jeg vil jo så gerne have en sort Labubu. Ja, det vil du. Det vil jeg rigtig gerne. Så vi skal se, om vi får en sort Labubu. Ja, lad os komme i gang. Ja. Åbner du? Du kan prøve at se, om du kan den her gang. Ja. Jeg fandt ud af, at det var den her, man skulle hive i. Ja. Og så kan du? Så kan man... Ja, du har lært det nu. Stærkt. Så ser vi. Altså, hvis den ikke er sort, må jeg så male den? Nej. Ja. Altså, det tænker jeg ikke helt, vi skal. Nu kommer den. Hvis det er en sort, så er det lidt ærgerligt nu, men... Sådan der er posen. Ja. Er det ikke sådan helt rødt, eller er det bare mig? Altså sidst, så troede du havde købt en pose, men nu, ja, nu kan du godt huske det. Ja, det er sådan en meget dyr pose. Har du fået den op? Jeg tager den. 1, 2, 3, Nu! nu! Sort! Hvad er det? Det ligner en candy floss. Det synes jeg også. Jeg har fået en regnbue, men hvad er det? Hvorfor har den sådan en tyk Den der mave? malet sort, den der. Ja, den har en tyk mave. Den har spist den sorte Labubu, der var nede i kassen. Nå. Huha. Kan du vide, hvor mange man skal åbne for at få fat i en sort? Ja, det står faktisk herom. Hvad står der der? Her står der ved Secret, at det er en ud af... Kan du sige det? Se. Ja, jeg kan se det, jo. Hvad står der der? Nej, jeg kan ikke se det. En ud af... Eller var det nogen af 80, eller var det det? Ja, det var sådan... Jeg kigger lige. Det er Må jeg sådan låne kassen? 2 1 ud af 72, det vil sige, at man skal åbne 72 kasser. Så må vi nok nødt til at sælge vores hus. Men det må vi jo så gøre. Nej, altså serien, den stopper kun før vi har fået den sorte Labubu. Den stopper ikke før vi har fået en sort Labubu. Ja. Godt. Jamen, hvis der er nogen, der vil købe et hus, så må de sige til, for vi får brug for nogle ting. Kan I have det godt? Skal I sige farvel? Ja, farvel. Farvel!